Musiala. Jeg får snart en ny smukkig-pakke. Lækkert. Kan jeg være med 5 eller andet lort? Altså, jeg spiller på PC normalt jo. Jo, Peppe! Pipi? Kan vi se holdet? Jamen, jeg skal lave et nyt hold, fordi det har nu det... Jeg ved sgu ikke, om det er særlig godt. Jeg tror sgu, det er lidt halvsut. Jeg er nødt til at gøre det. Ej, det er da meget lækkert, det der. Altså, der er god. Er der promopakker? Så kan man sabe hurtigt tabe suten. Trashford. Ah, der er der også noget der. Okay. Ej, det er lort, det er ikke det. Tegn i midten går mod højre, det er en walkout. Yo, Ibra. F*** er der blevet langsom. Mike og jeg har brug for en pacemaker. Men der er så i ældren. Ja, det er true. Synes nok, der er promopakker. Et spil, der ikke engang er udkommet endnu. Sådan officielt. Så for saten. Kun dukbier. Goofy R-spiller. Så er der godt på 85k, så det er rimelig godt. Syg. Kan ikke bare pulle den ordentligt, mand? Der kommer det der springvand op, men der kommer ikke nogen gode spillere. Bastoni, mand. Det lyder som en pastaret. Lars fra Italien. Nå, der er ikke flere promopakker. Nå, okay. Så er det... Så kan man ikke tabe slutten på Hazard. Messi! Sui! Nå. Trash. So close. Ideen var der. Udførelsen var ikke så god. Messi igen! Får jeg bare bøj. Kæft, det er bare sådan skrabet Messi, det der. Så. Det er Thomas. Min streamer. Så. Sabitzer. Vi har fået på Mui. Så. Bottega. Fint arrangement, hva'? Så. Fernando. Matip. Det er når du er ude at spise på restaurant i USA. Så inden du går, så spørger tjeneren lige. Where is Matip? Så, nu sker der et eller andet. Tourmini. Og mig allerede. Han går alligevel for 20k. Men hvad skal man? Skal man have godt nok 3 af de der klodser på hver mand? Det er fordi, han er ved siden af nogen for Premier League. Højre bak. Det er ikke sådan noget, der er i stedet for. Sladesh. Har I fået ham der? Ligner det. Vardy, brof. Müller? Hvornår fanden har I fået ham? Center midt. Men ham der, okay, så er det fordi, han er fransk, men der spiller i tysk liga. Skal han anden højre midt. Fik Müller i går at gøre det? Altså, jeg overvejer lidt, om vi skal prøve at spille en kamp, men vi tabte 11-1 i går. Altså, det er helt åndssvagt, så folk gode er lige pt. Fordi alle der spiller... Mark er jo vel også i divisionen 10-agtig. Ej, han har nok spillet lidt mere. Men basically, alle der sidder og spiller lige nu, det er jo folk, der sådan hader deres familie, og så bare har brugt alle madpengene på at game. And we have a foot ride coming up for you. Er det kun i mit headset, det er helt... Er det kun i mit headset? Hvad sker der? Thanks to post-eye play under with before kick-off. Hvad foregår der? He runs with Trent Alexander fullback positions. Liam starts with Lira in the center of midfield attack. Oli works with Jamie Vardy. Hvorfor er det, han snakker sådan der? By the way, this is a finished game chat. Nej. Så jeg er jo 8. Jeg er 8. division i FIFA 22 jo. Så er bare fordi, jeg ikke nok. Norris mist! Hvad er det, han siger? Vi kører væk med bolden-strategien. Okay, altså, jeg føler, der er langt mere gang i benene på det modstanderhold, end der er på mit, mand. Hvad fanden sker der? Prøv lige at se. Altså... Jamen, hvad helvede? Min spiller kan jo ikke fatte noget! Hvorfor er det, at min spiller ikke fatter en skid? Altså, de står fedt der rundt med bolden, og så kan han bare trække sig igennem alt muligt spændende. Ren NPC er åbenbart. Trykker trekant, skyder den bold lidt foran spilleren, du spiller til. Hvis du derimod trykker kryds, spiller den bolden lige af det spilleren. Jamen, det der, er det ikke bedre at skyde den fremad? Altså, det er også det er ham, der også kommentatoren ingame. Jamen, hvorfor er det, du tager bolden? Du skal spille mere fremad, din fede pik. Så tag bolden, altså. Hvad er det, I spiller på hold med en anden for, mand? Du dækker ham op, men du går ikke efter bolden. Altså, det er kraftedme, som at se en hunde-pik. Wallahi, min fætter, hvad mener I? Hvad mener I? Der skete jo ikke noget. Hvad f*** mener I? Goal kick. Tierney. Skal du kræfte mig? Nøj!
Jamen, altså, jeg kan se, mine spillere, de går ikke engang efter bolden. Hey, hey! Offside, sui! God bold, mand. Hvorfor den? I dårlig spiller, mand. I kraftedeme for den tyske liga alle sammen, mand. Og der. Jamen for helvede, du har boldkontrol som en 5. klasser! Uden ben! Kraftedeme, mand. Det er bedre boldkontrol end at sidde i kørestol! For den spiller Rocket League, selvfølgelig. Well, nej, jamen, hvor well, lej, min fætter! Jeg får så mange! Nej, jeg står i vejen, mand! Jeg skal næsten tage til USA for at finde en større mur. Jeg har lige skidt i boksen igen, mand. Jeg stinker røden ært, mand. Put them in a great position. Your one goal lead, then to relax. Not the confidence that they could drop their guard at the other end. Hvad sker der for lyden? Det ved jeg ikke. Det er som om han er inde og leder væben eller sådan noget. Tag bolden! Tag bolden! Det er godt, det er godt. An advantage with them, says play on. Det er kraftedeme ikke godt, det der. Yes, time to... Ja. Der er bare ikke noget f***ing reaktion, altså de... Han er... Jamen, jeg kan ikke gøre en skid, altså. Der er ingen reaktionsevner, der er ikke nogen mandsopdækning. Altså, det er fordi... Er det ikke fordi, man skal fucking... Det handler mere om, hvad for nogle settings, du smider på, inden du spiller, end det har noget at gøre med det f***ing spil. Så gør du kraft af mig! Det var en større åbning end din mors fisse, det der, så bruger du den ikke engang, mand. Det er smitter, mand! Sui! Seriøst, I har bedre mandsopdækning end... Altså, man skulle kræfte med tro, I var... Hvis du holder L1 og R1 nede og skyder, så laver du det nye powershot, skulle nok score. Altså, når man skal skyde på mål. Må du se, altså! Hvorfor er det, din spiller så meget hurtigt end min, mand? Hvad f*** er han taget? Og jeg vil have noget af det. Jeg kan ikke engang få lov til at spille mine spillere, altså. Det er så sindssygt. Du skal jo stå der, din fede pik! Så. Du skal sgu da ikke være så langt frem i... Hohoho! Sui! Jordens bedste takling, det der. Kan vi lige få hånds op? Det er mig, Jack! Jeg får 15 millioner dollars om året for at spille ringer i en bandeklasse på krykker! Jeg lover jer, I er dit mest talentløse fucking idioter, jeg nogensinde har set, mand. Kraftedeme ikke niveau til mere end Silkeborg. Premier League spiller min bare røv, mand. Jeg har fandme... Jeg har set mere talent til et f***ing talentshow i FDF Spiderhytten, mand. Hvad er sådan med jer? Sådan der. Bro, jeg har ikke nogen pace med ham her. Hvordan kan det give mening? Du ikke blokere mig med din brystkasse. Er det for et skud på mål, mand? Din f***ing hovedskud forkert på! Lortespil.